Welcome to Cannabis Highway 1, to Banff. Was ist am Calgary? Oder war dein Teller? Storby. Med en 1,5 million indbyggere. Større end de regner med. Meget pæn inde i byen. Den lå der rundt omkring med nogle... hvad skal man kalde det? Sådan en å, der gik rundt om byen, var det ikke det? Og flod måske. Ja, en flod, ja. Lidt større end Aarhus Å i hvert fald. Ja. Jo, det var en rigtig, rigtig fin by, og det var hyggeligt. Inde eller et eller andet. Ja, i Banff i hvert fald. Ja, vi er i hvert fald i Banff, ja. Ja, det er. Urban Mountain Inn. Du samler lidt ind på hende der. Jamen, Australien, receptionen. Vi har fået en family suite. Hvad end det betyder? Family suite. Det betyder, der er ingen porno på TV. Det betyder, der er bar, minibar, pejs. Striberstang. Blackjack. Luder. Ja, det hele. Kokain. Det er familieparken. Hvad nummer har vi? 43. Så, kom fast. Så. Er det sådan? Nå. Okay. Der er lounge. Ikke en skid. Kaffe. Badekar. Hårdtør. Lækker. Så, Jens, så er du tilbage i bjerne, hva'? Må se det helleski i hat. Hotel, som det hedder. Slot Hotel? Er der masser af slots? Ja, fyldt med slots. Så det er ligesom vores hotelværelse til dem. Det er lidt en fejl, vi ikke har booket her. Hotel. Ja, nødt til. They may take our lives, but they may never take our freedom. Det er vildt. Så er det konferencecenter, hva'? Ja, sgu nødvendigt. Prøv
vi have møde eller konference her? Altså, så her skal man lære, hvordan vi kommer ind i Normandiet, altså. Det er virkelig krigsstemning. Okay. Fedt, at fra stedet, så skal vi næsten lige... Hvad hedder kender du hende der? Vi skal have fat i hende. Yes! Hvor er vi henne? Vi er på vej op i... hvad hedder det? Spring? Hot springs? Hot springs. Det er det, det hedder. Så du er ude at bade. Ude at bade. Bade. En naturlig spa. Spa. For the lockers. Cool. Where are you guys from? Denmark. Nice. Enjoy your silk. Thank you. Det er godt, Jens. Du er lækkert. Du er lækkert. Du er lækkert. Ligesom San Diego, de var selv sådan døde lækkert. Du er lækkert, ikke? Så den der, hvad hedder den? Jeg er tilbage på til at have en blackjack. Du er lækkert. Det var skille, det er død lækkert. Ja, det var bøg, der sagde død lækkert. Ja. Hey Jens, hvor er vi på vej hen? Mount Tunnel? Mount Tunnel. Er det ikke, hvad det hedder? Skal vi ud lidt? Yep. Vi skal ud track i lidt over 2 kilometer nu her. Så om jeg kan følge med dig. Så må vi jo se, om vi får en flot udsigt ud af det. Ja, må det ikke. Det var flot eftermiddag. Jeg tror, det er godt. Herfra. Hvad siger du, Jens? Er det flot? Det er smukt. Ah, det er okay.